Spring ud i København. Løb igennem en by, der bevæger dig. Hvor oplevelserne er tættere på, end du tror. Og der venter noget nyt rundt om det næste gadehjørne. Mærk energien og blodet bruse. Oplev, at du flytter dig, og hvordan alt er forbundet. Fra start til mål. Drømmen er tættere på, end du tror.